Sik han producerer stik til kontorbygninger, hoteller, stadion til meget komplekse IT-installationer. Jeg hedder René Østergaard, og jeg er udviklingschef hos Belden, og jeg kører en afdeling her, hvor vi udvikler produkter, og vi udvikler forme, og vi fremstiller formene. Vi bruger CT-scanning til komplekse emner, hvor vi ikke kan komme ind med de mere traditionelle CMM-metoder eller skydelærer. Og emner, hvor at vi ved, at præcisionen den er meget vigtig for vores produktegenskaber. Her har vi brugt CBCON-scanninger til at validere vores produkt med. Spændens emner er generelt geometrisk meget små. Der er mange fine detaljer i det, og vi har også tendens til at arbejde med nogle udfordrende materialer. Vi har her et emne, som også er på skærmen bagved, hvor der er nogle meget fine spor nede, hvor vi selv indsætter nogle små metalkontakter. Og der er præcisionen simpelthen yderst vigtigt for os, for ellers så får vi skader senere hen. Vi giver 12-25 års garanti på vores produkter ude i markedet. Så der har vi simpelthen fået scannet de små spor, der er 8 i hvert produkt, og det har givet os en tryghed om, at de er ens. Vi har været godt tilfredse med CBCON. Der er altid dialog, når vi har en opgave åben og får vores filer inden for nogle få dage, og jeg får mine referenceemner tilbage, så jeg kan arkivere dem samme sag. Typisk når vi sender et emne til scanning, og vi så får det tilbage og inspicerer resultatet, så er der nogle mål, vi ved, at vi skal være opmærksom på inden scanningen, men scanningen afslører også ting, som vi måske ikke ville have set andet, hvis vi havde fået lavet en scanning. Det er en fordel for os, fordi vi har en komplet dokumentation på vores ting, og vi kan gå tilbage senere hen og søge et mål, som vi måske ikke har haft behov for at grave i på det tidspunkt, hvor vi fik udført scanningen.